I virkeligheden vil jeg sige, at den husker det hele. Så den kan huske, i hvert fald, den kan huske alle de ting, som vi går og prøver at glemme. Alle de svære følelser og alle de ting, vi ikke vil italesætte. Det, som vi måske er flove over, eller det, som vi har fået at vide er forkert. For eksempel, hvis børn oplever at miste nogen, så vil de jo rigtig gerne snakke om, hvor er han henne nu, og hvorfor er bror væk lige pludselig, og så kommer forældrene og siger, det snakker vi ikke om. Fordi de ikke kan rumme deres følelse af magtesløshed og sorg. Og så kan de ikke rumme, at barnet har lyst til at snakke om det. Fordi barnet er jo naturligt, jamen min bror han er da sjov, og lad os snakke om alt det sjove, vi havde sammen med bror. Hvor forældrene måske tænker, vi skal helst slet ikke huske på det, fordi de tænker på det, de har mistet, i stedet for de gode minder. Og så holder man de her ting nede og siger til barnet, og så lærer barnet, okay, jeg skal ikke fortælle, når der er nogle ting, jeg er i tvivl om og ikke forstår. Og så lærer barnet at være stille og holder nede, og måske holder det lidt tilbage i lungerne. Det kan være, at barnet udvikler noget astma eller problemer med tyktarmen, som handler om at komme af med alt vores skidt og affald. Det er i hvert fald det erfaringen. Man kan sige, at det er en erfaringsvidenskab. Fordi at når man har set tilstrækkeligt mange tilfælde med de samme symptomer og de samme psykologiske mønstre, så bliver man jo overbevist om, at der er en sammenhæng. Så det du siger, det er, at vi rent faktisk kan blive syge af, at vi fortrænger vores følelser? Ja. Man kan sige, at hvis vi havde lært at lytte til kroppen som børn, så ville vi ikke komme så langt ud, at vi blev syge. Men det er jo ikke ligefrem det, vi lærer i folkeskolen, at vi skal sætte os ned og lytte og mærke efter, hvad vi har brug for. For vi bliver sat på en stol, og så får vi at vide, at vi skal sidde stille og opføre os ordentligt, og vi skal tage imod det, som læreren fortæller os. Så her der har vi en mønster i at lære udefra. Vi skal lytte på nogen udefra. Vi skal ikke lytte indad og sige, jamen jeg har mere lyst til at have matematik lige nu. Nej, det kan du ikke. Så vi lærer børn, at de skal ikke mærke sig selv. De skal ikke mærke, hvad de har lyst til. De skal lære det, vi synes, de har brug for. Men det kan også være følelser, som opstår, hvis du som voksen kommer ud for et eller andet lige pludselig, og et chok, eller et trauma, eller et eller andet, som du ikke får bearbejdet. Ja, man kan sige, at jeg har tit folk, som for eksempel har været igennem en skilsmisse, og så sidder der en mega stress i kroppen. Fordi det har måske været rigtig svært, og man kunne ikke blive enige, og måske er der børn involveret, og hvem skal vi dele, og hvordan skal vi, og hvordan er vi gode forældre, og hele den der lange problematik, og det har selvfølgelig været i flere år, for man slår ikke op med det samme, men så den stress, der har været igennem, det sidder måske i kroppen, fordi man måske ikke har fået en forløsning for det helt. Der er måske stadig nogle ting, man er flov over, man gjorde, eller ikke fik sagt, og i magtesløshed gør vi mange mærkelige ting. Men er det så sådan, at når der kommer en person ind til dig og lægger sig på din briks, og du så begynder at arbejde på vedkommendes krop, så kan du føle, at der sidder en skilsmisse i kroppen? Ja, det har jeg i hvert fald haft flere tilfælde, hvor jeg simpelthen kan mærke, at jeg ved godt, det lyder åndssvagt, men det sidder typisk i skinnebenet. Sådan på ydersiden, så den muskel der, den siger kineserne ud fra den kinesiske medicin, hvor at man tror på, at organerne og følelserne og musklerne hænger sammen på en måde. Det vil sige, at den muskel dernede, den er styret af vores mavesæk. Og mavesækken er jo en følelsesbeholder, lige så meget som en fødevarebeholder. Det er der, hvor vi skal fordøje tingene i livet, både mad og psyken, ikke? Så det vil sige, at hvis vi har fået for meget at spise, og vi har slugt en masse kameler, så kan man sige, så er vi mætte, og så er maven helt fyldt ud, spændt ud af følelser i virkeligheden. Og så kan man mærke det nede i musklen, nede i benet. Så nogle gange så har jeg folk, så kan jeg sige, du er i hvert fald rigtig stresset. Så er der forskel på, om det er en fysisk stress, fordi folk de ikke får sovet nok, eller ikke får spist ordentlig mad, eller om det er en psykisk stress, om de simpelthen har spist kameler igennem livet, ikke? Og når man så siger det, og så ofte så kan jeg mærke, at det er måske en skilsmisse, eller noget, hvor du ikke har fået lov til at vælge selv. Altså det er den samme energi, ikke? Og måske kan jeg mærke, om det er 10 år siden eller 20 år siden. Fordi man kan mærke, hvor længe kroppen har været vant til den her spænding, ikke? Hvis det er en stress, der er der nu, så kan man ikke massere den væk, fordi så sidder den jo stresset lige nu. Så hvis det er en gammel ting, så kan man bedre gå ind og blødgøre den, og så kan man mærke, at okay, den giver lidt slip, men den har en kronisk stress. Den er vant til den stress, ikke også?
En anden tilstand, som du faktisk startede, altså du lagde ud med at snakke om, det var et begreb, vil jeg kalde det, som du vælger at kalde hensynsbetændelse. Hvad er det? Jamen det er jo det der med, at vi er jo opdraget til, at man hele tiden skal lytte på, hvad andre udefra siger. Vi kigger hele tiden ud. Det er ligesom teenager. Vi kigger på, hvad gør de andre, så må jeg passe ind. Og hele vores samfund er jo bygget op på, at vi alle sammen skal gøre det samme. Vi skal arbejde fra 8 til 4, vi skal tage ind vores skat, og tingene skal køre rundt på den her måde. Så der er jo ikke så meget plads til at gøre det, man i virkeligheden har lyst til. Så det er bare for at give den socialistiske, den samfundsmæssige begrebet, ikke? Altså vi er også opdraget igennem samfundet til, at vi skal passe ind og gøre det, der er rigtigt. Og når man så er her på Færøerne, så kan man sige, der er det jo endnu mere vigtigt at opføre sig korrekt, fordi alle kender alle, og hvad nu hvis man lige laver et eller andet nede i byen, så er det lidt pinligt, når de alle sammen er i familie, ikke? Og jeg tror også, det er derfor, at der er en større tendens til at drikke sig helt i hegnet, som vi siger i Danmark. Fordi så har man da den der undskyldning for, at man ikke lige tog hensyn til normerne, for eksempel, ikke? Så kan man komme af med sin hensynsbetændelse, i hvert fald for en aften. Det kan man sige, så kan man give lidt slip, ikke? Og få lov til at... Og hvis man nu kunne give lidt slip igennem hverdagen, altså få små frikvarterer, hvor man får lov til at mærke efter, hvad har jeg i virkeligheden brug for? Gider jeg at hjælpe min nabo med det græsplæne der? Nej, det gider jeg faktisk ikke. Så kan man sige, hvis man ikke gider, og man så er ærlig, så kan det være, at personen har brug for at lære at spørge om hjælp et andet sted. Så det er ikke sikkert, det er så skidt. Og så er også det der med at bede om hjælp selv jo. Så tager man hensyn til, at nej, jeg tør jo ikke at spørge om hjælp, fordi tænk, hvis den anden ikke tør at sige nej. Fordi alle ikke tør at sige nej. Du har fortalt en del om forskellige sager, som du har haft, altså mennesker, hvor du har behandlet både her på Færøerne og også i Danmark, hvor man kan tale om helbredelse, hvor de er sluppet af, eller de er kommet af med problemer, som de har haft både fysiske og måske også psykiske. Men hvad får du ud af, at folk bliver raske og sådan noget? En tro på et bedre samfund. Og jeg vil da indrømme, at jeg synes, at det er fantastisk at se folk kunne give slip på en blokering i kroppen, og man ikke tør at... For eksempel, man ikke tør at stille sig op på en scene og synge. Altså, hvis det er det, man har brændt for hele sit liv. Og så kan det være, at man har lært af sine forældre, nu skal du ikke skille dig ud, eller nu skal du ikke tro, du er så smart, og så kommer janteloven krængende ned over nakken. Altså, det er da fantastisk at så se den menneske lige pludselig sige, det vil jeg, og det gør jeg. Og så kommer de næste gang og siger, jeg var oppe og stå og synge, for eksempel. Er det så en slags løn? Det kan man sige. Altså, jeg tror, selvom jeg ikke tjener penge på det, så gjorde jeg det alligevel. Og så får jeg jo lov til at opleve en, der står og synger op på scenen måske. Og så ser man alle de andre stå og nyde den der person, der endelig turde stille sig derop, for eksempel. Ikke? Så det er jo det er gode ringe i vandet. Men ja, ringe i vandet, som jeg går ud fra, du håber spreder sig, og måske også har allerede oplevet, at de spreder sig. Men ligger der sådan et stort mål bagved det hele, sådan noget med at ændre hele verden, eller hvad? Man ved jo ikke, om man allerede har gjort det, sagde jeg lige så arrogant næsten var. Men jeg behøver ikke at være presset ned af janteloven jo. Altså jeg ved, at jeg har i hvert fald ændret en del familiers måde at tænke på, og de har måske fået et bedre mønster, og hvis de kan det, så går det bedre næste generation, og det, måske snakker de med naboen. Og jeg ved ikke, jeg har en meget stor kærlighed for Færøerne, fordi jeg synes, at folk er så venlige og høflige og kærlige, og det er jo positivt. Et godt sammenhold og jeres store fællessang, som jo vidner om, hvad I kan heroppe, ikke? Det kunne vi jo lære noget af i Danmark. Og så samtidig så også hjælpe til, at man tør at være mere autentisk og mere ærlig, og ikke skal have den her høflighedsfacade hele tiden. Så det tænker jeg, at det er i hvert fald noget, jeg kan komme og hjælpe med. Fordi jeg har selv været der. Jeg har selv været igennem og altid skulle have den der smilende sushi-bog, ikke? Ja, du har fortalt en del om dit eget personlige liv, og blandt andet også om overgreb, som du selv er blevet udsat for, og andre alvorlige sager gennem dit liv. Har det været en forudsætning for, at du kan være god til dit job? Det må man sige. Jeg tror, det er det vigtigste, det er, at jeg kan sætte mig ind i, hvordan det er at have oplevet overgreb.
Jeg kan sætte mig ind i, hvordan det er at have spiseværing. Jeg kan sætte mig ind i, hvordan det er at slå på sig selv. Jeg kan sætte mig ind i, hvordan det er at have magtesløshed. Jeg kan sætte mig ind i, hvordan det er at have lavt selvværd, og ikke at turde sige sin mening, og ikke... Ja, altså jeg tror, jeg har næsten prøvet alt, så jeg kan virkelig føle, hvordan det må være at have det sådan. Så på den måde, så vil jeg sige, at jeg har en viden i stedet for... Jeg har selv været igennem junglen, så jeg synes, det er dejligt at se, at man kan sige til folk, hvis du går til højre her, så slipper du for alle de der torne der, ikke? Altså det giver mig da lidt et kick. Altså, det vil jeg da sige, det er da lidt egoistisk, men det er da fedt, når man lige kan skubbe lidt til folk i den rigtige retning, så de ikke skal løbe rundt i den samme cirkel resten af deres liv. Fordi hvis de ikke render rundt i den cirkel, så har de så meget energi til at ændre verden, ikke? Altså, det har jeg jo selv mærket, hvor fantastisk man kan få sluppet nogle mønstre og få brugt energien til noget positivt, i stedet for til at være et offer, der ikke kan noget. Altså, så det synes jeg... Jeg tror i hvert fald, at folk kan mærke en tillid til mig, fordi at jeg snakker ud fra en erfaring. Og jeg har ikke læst i en bog, at hvis man har været udsat for et overgreb, jamen, så får man angstanfald, og så får man depressioner. Jeg kan i hvert fald sige, det kender jeg godt, det der. Og jeg ved, hvor svært det er at komme ud af det, og jeg ved, hvordan man sidder fast, og jeg ved, hvordan det er at have diskusprolaps og have simpelthen så mange smerter, man næsten ikke kan trække vejret. Så jeg tror, jeg har prøvet lidt af hvert, og det er jeg ret glad for at have haft alle de erfaringer i mit liv. Jeg synes, det er spændende hver gang, der sker noget, så se, hvad kan jeg få ud af det her? Hvordan kan jeg se det positive i tingene? Så at stå midt i en depression og være lykkelig, og sige, hvor er det spændende. Nu er jeg helt nede og grave i mulden og se, hvad der gemmer sig. Hvad er det, jeg har brug for? Hvad er det, jeg savner? Det er da spændende at være der. Det er jo ikke lige det, vi lærer i samfundet. Nu skal vi bare have en lykkepille, og så videre ud og arbejde og gøre det samme, som vi plejer, ikke?